Sande dokumentar om uhyret Nana. Kvinden bag legenden. Hende selv. Ja. Hvad så, siger du? Hvad? Hvad siger du? Der er ikke rigtig noget at se. Er det godt at være kendt? Ja, totalt. Okay. Hvad er det næste, du skal til at foretage dig? Det ved jeg ikke. Sikker? Ja. I 14 år har Nana udledt den smerte, at hun har haft verdens største bussemand i næsen. Og hendes forældre har prøvet at gøre til en turbruder, så de har bare fået en hel masse mad. Det er den rigtige øjenfarve. Ja. Eller det kommer an på, hvilken øjenfarve jeg har. Rød? Nej, så er det ikke. Jeg har blå øjne. Hua. Hua. Nå, Maria er i gang med at have det sjovt.